her vores top 3 over de numre, vi er mest inspireret af. Nummer 3. St. John med Monica Lewinsky. She's my Monica Lewinsky. She gon' bust her right here, cause it's risky. Vi har valgt det nummer, fordi vi synes, han er super vibey. Vi synes, han har sin helt egen ting kørende, og det minder os lidt om os selv. Track nummer 2. Det er Post Malone med Candy Paint. Candy Paint with the white on top. Lambo doors or the woo up. Generelt kan vi bare godt lide Post Malone. Ja. Vi har hørt det meget i vores turbus. Vi synes, han har den perfekte blanding af hip-hop, R&B, gode melodier. Det er sådan, måske nok det sted, vi selv ligger. Han repræsenterer også på en eller anden måde den sådan nye form for popmusik, hvor man godt kan være ratchet sig selv, være halvtyk, drikke pilsner, ryge cigaretter. Han er bare fed. På en fed måde. Nummer 1. Queen med Bohemian Rhapsody. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Når man er musiker, så kan man godt forstå processerne bag det at lave musik. Men lige præcis med det her nummer, har jeg svært ved at forstå, hvor det ligesom kom fra. Og især når man tænker på det fra 72 eller 74 eller sådan noget, før der var computer og noget som helst. Så er det en mand, der har haft det op i hovedet, og det synes jeg bare, det er for sindssygt. Ja, det er fandme for vildt. Og så får han folk til at synge mere på Mama, I Just Killed A Man. Det er ballsy. Det kan vi godt lide. Vi kan også godt lide at teste folk lidt. Du har lært lidt af Freddy til din live performance. Ja, jeg er klar til at lade mig inspirere hans måde at snakke med publikum på. Det kan I helt sikkert forvente at se. Og I kan også forvente at se Pandaen synge.